på en festival er der en scene, og opgaven går så ud på, at vi skal have opsat et hegn med længde og bredde her, så vi får en indhegning foran scenen. Og vi skal så finde ud af, hvad er det størst mulige areal, og hvordan designer vi hegnet, altså hvordan får vi sat hegnet op, sådan så arealet er størst muligt af den her indhegning. Og nu bredden kalder vi for y, det vil sige, det er længden af det her linjestykke, og den her længde kalder vi for x. Og vi kan altså sætte det her hegn op på mange forskellige måder, men vi vil gerne optimere en løsning. Det vil altså sige, og som sagt, jeg ved ikke om jeg fik sagt, men vi har altså 100 meter hegn at gøre godt med. Og nu havde jeg lige snydt hjemmefra. Hvis vi skal A, det står for areal, så nu vil jeg gerne skrive en formel for, hvad er arealet af indhegningen, og det vil være længde gange bredde. Det skal siges, det er jo vi får indhegningen bliver et rektangel, det vil sige, vi har rette vinkler her og her, og her og her. Og hvis vi siger x gange med y, så får vi altså arealet af indhegningen. Godt. Og det minder om den anden opgave, I har arbejdet med, fordi der handlede det også om at finde ud af, hvordan bliver kassens rumfang størst muligt. Her er det altså, hvordan bliver indhegningen størst muligt. Man kunne også komme i en anden situation, hvor man skulle finde ud af, hvordan bliver for eksempel materialeforbruget mindst muligt af produktion af for eksempel dåser osv. Men nu er det altså, hvor vi skal finde den største værdi og finde ud af, hvordan hegnet skal designes. Godt. Så vi kan starte med at udnytte noget af det information, vi har. Og det er altså, at fordi vi ved, at vi har 100 meter hegn, når vi så lægger alle de her 3 sider sammen, så vil vi altså have 2x plus y er lig med 100. Og det kan vi bruge om lidt, for nu vil jeg gerne opstille et udtryk for y. Og jeg har det her fra før, men jeg vil gerne isolere y. Og det er egentlig fordi, jeg vil gerne komme frem til en formel for a udtrykt kun ved x. Det vil sige, hvis jeg kunne omskrive y på en eller anden måde, så jeg kan finde ud af, hvad skal arealet være, hvis jeg kender en x-værdi. Så kan vi nemlig løse den her opgave. Og vi kan se, at hvis vi trækker 2x fra på begge sider, så skal jeg lige gøre, hvad jeg siger. Det vil sige minus 2. Nu skriver jeg bare lige op for at forklare, hvad jeg gør. Nu kan vi så se her, at så kommer der til at stå, der står 2x plus y minus 2x, det vil sige 2x minus 2x, det giver 0. Så vi har altså y lige med 100 minus 2x tilbage. Så nu har vi et udtryk for y. Så man kan sige, det er altså y udtrykt ved x. Og som sagt vil jeg gerne opstille en formel for arealet udtrykt ved x. Og fra før havde vi jo x ganget med y. Det er altså den her side ganget den her længde, altså bredden, indhegningen. Og der har jo lige fundet ud af, hvordan vi kan skrive y udtrykt ved x. Det vil sige, jeg kan sige
den ene sidelængde her, ganget med den anden sidelængde, som jeg fandt ud af var, skal jeg lige huske en parentes, 100 minus 2x. Så man kan sige, at det eneste, jeg har gjort, er, at i stedet for, at jeg skriver y, så skriver jeg 100 minus 2x. Så ganger jeg ind i parentesen, og det gør jeg jo så ledvis. Det vil sige, at vi får 100x minus 2 gange x i anden. Nu har jeg et udtryk for arealet. Altså arealet udtrykt ved x. Og vi skal bare huske på, at x er altså større end 0, for vi kan ikke lave et hegn med en negativ længde her. Den skal altså være positiv. Der er også grænser for, hvor stor x skal være, fordi hvis vi bare har 2x på 50, så kan y slet ikke være noget, fordi vi havde kun 100 meter hegn i alt. Godt. Så jeg definerer en funktion. Nu kalder jeg den a af x, nu kalder jeg den lige f af x. Så vi definerer funktionen her. Og det her lille tegn betyder altså, hvis jeg tager lommeregneren her, trykker på den blå og trykker her, så kan jeg opstille en betingelse for funktionen, og det gør jeg ved den lodrette streg. Og det betyder altså, at vi har den her funktion, men x skal være mellem 0 og 50. Så jeg har tegnet funktionen her, og grafen for funktionen, og det giver en pæn parabel. Og så har jeg fået en spejder til at finde maksimum, og det er altså punktet 25,1250. Det vil altså sige, at når x er 25, så vil arealet være 1250, og det er altså her, arealet er størst muligt, fordi vi kan se, at funktionen aftager her. Så det svarer på spørgsmålet, at hvis vi vil opstille et hegn, så skal x være 25. Nu går jeg lige tilbage. Den her længde skal være 25. Den her længde var også 25. Og det vil så sige, så må y altså være 50. Vi kan se, her vil arealet være mindre, hvis x er en mindre værdi end de 25, og her vil arealet igen også være mindre, hvis x er større end de 25.